Jeg sidder her med Helle Dueholm fra Finesse Brands til VM 2022, og hun har udviklet et nyt underlag, og hvad er dine forhåbninger for hvad det kan gøre for hesten? Jamen, det er jo lidt af hovedtøjerne, at jeg har fået en idé, men jeg ved jo ikke, om det kan gøre det. Men vi har jo rigtig mange rytter, som der måske sidder sådan en lille smule skæve, og vi har også parrytterne, som der har svært ved at sidde 100% lige. Og jeg vil rigtig godt kunne hjælpe hestene med at udvikle et pad, som måske kan udligne det tryk, så at hesten ikke føler den skævhed på samme måde, som rytteren egentlig har. Og det skal Adrian Harrison så prøve at hjælpe mig med at se. Og vi laver et lille studie på det, for at se, om det har den effekt, som vi håber om. Ja. Vi ved allerede nu, at det kan tage op til 20% af rytterens vægt, men vi ved ikke, hvordan det fordeler sig 100% endnu. Og det er det, der bliver det interessante og det helt nye. Så hvad skal der til, inden at du sender det her underlag i butikkerne til salg? Der skal noget research på for det første. Jeg vil ikke have noget ud, som der ikke er blevet lavet noget research på. Det synes jeg ikke giver nogen mening. Så det skal virke. Og så synes jeg faktisk, at kunderne selv skal have lov til at være med til at vælge farver og sådan noget. Det synes jeg kunne være vildt sjovt. Sådan, så der kommer noget ud i butikkerne, så folk godt kan lide at se det. Hvordan er det at være her til VM i Herning? Det er fantastisk. Altså, jeg synes virkelig, det er fantastisk at følge vores fantastiske danske rytter, og de vinder guld og forhold og alt muligt. Og vores allesammens queen, forhåbentlig Katrine. Det håber jeg virkelig, hun giver den gas af i aften. Det er slet ikke tvivl om. Det håber vi alle. Ja. Tak, Helle.